Hello you guys and welcome to this video. Now I will just warn you before you watch this video because I was speaking Danish in this video, which means that you might not be able to understand what I was saying. You might be able to like hear something, like you might be able to think of what I was saying. I don't know, but you guess it. I'll just add some music in the background which you can chill to, and then you can just slowly watch the video and just enjoy it if you'd like to. So I got 2 legendaries and I was just cheering so much when I got the legendaries because I never had one. So yeah, enjoy the video guys. Skal du følge med? Okay. Yeah. This is the moment of... Okay, Kia. Første pakke. What the fuck? Nej. Ingenting overhovedet endnu. Jeg blev sur. Ikke lige til det, Lad være. Fucking lag, hvorfor? Er noget? Oh, 2 ras. Det er lys, der kommer op bag dem, når det er ras. Hvorfor lægger det så meget? Guldting, der er ikke noget guld. Oh, 2 ras. Den er vel, jeg har altid gerne vil have i lang tid. Nu har den endelig. Der er summoning portal. Virkelig sindssygt. Epic! Fuck, hvor vildt. Okay. Hey brat, jeg har fået guldkar, og jeg kan ikke engang mærke, at jeg har fået guldkar. Nice. Hvad? OP. Okay. Epic, giv mig en giant. Nå, okay, grab. Fuck! Ja, og den koster... Ja, den er fin. De er rimelig gode her. What the fuck? Det er bugger. Så må man bare lige vente, tror jeg. Kom nu! Hallo! Nej, det er fordi jeg vil filme, hvis jeg får en mega heldig pakke eller noget. Men jeg bare må kun lidt en jeg Så sætter mig lidt over mod Pat. Bare lige sådan der. Bare lige. Sådan her, det virker. Hvad? Ingen legendary nu. Ja, 2 ras. Ja. Alright. Er det en rare? Legendary! Okay, lad os se. Okay, ja, okay, lad os se. Please, giv mig en god legendary. Please! Okay, jeg lukker øjnene, og I siger hvad det er, okay? Okay. Men jeg skal bare lige, okay. Hvad er det? Nej, shit. Leroy Jenkins, ja! Ja, Leroy Jenkins! Nej, shit. Jeg har kun åbnet... det var min 6. pakke. Okay. Hvordan kan du se, hvad det er? Ja, kun ikke være dårligt. Nej, mand. Nu er man godt lort. Epic. Okay, fint. Lad os se. Please give mig en giant. OP også. Dreng, der er sådan en, der er et kort, ikke? Der gør sådan, at den dobler alle ens spil, så man kan skade 20 minutter, hvis man har en lidt. Ja, det er for god. Det er bare sådan en, der har gjort den her... Korter skade 10 mana, for så skal jeg skade 10 damage. Altså der. Kom, giv mig en legendary. Hvad er legendaries? Fuck OP, jeg lige vil få Leroy Jenkins til at sige, det skulle være meget godt gået af mig. Ja, sindssygt. Vi sad bare lige og snakke om, hvor sindssygt han var, og så var Leroy Jenkins. Jeg mener, at han... Epic. Men så stiller det fuldstændig kort op. Ja, virkelig OP. Jeg vil have nogle mere, mand.
Kom nu, giv mig nogle legendaries. Epic. Altså legendary, hvad? Ja. Man kan godt være heldig selvfølgelig, men altså. Den har jeg også. Det er rimelig OP, men hvis der er en, jeg gerne vil have, så er det den der faceless manipulator, man. Så kan man bare få 2 Ragnaros. Ja, jeg har det. Har du? Fuck dig, man. Den er en epic, eller hvad er den egentlig? Jeg tror bare, at jeg bruger alle. Har du? Fuck OP. Jeg har aldrig været mod en med Ragnaros endnu. Nej, det har jeg faktisk. Nej, det har jeg ikke. Har du? Jeg tror lige, det var lidt der, jeg tænkte, at det var fucking skidt. Hvor meget koster den her pakke her? 45 euro eller? Ja. Og fik jeg short drag eller hvad? Hvad fik jeg? Hvad? Ja, det skal man altså. Ja, altså den er rimelig upenge, men altså, det jeg godt kan lide. Ja, netop. Og jeg får faktisk virkelig mange rollerkort. Faktisk rimelig sindssygt. Det jeg godt kan lide med Warlocks, deres basic karter meget sådan noget. Ja, jeg fik en gold. Jeg tror bare, det er sådan tjent alle mine gold, så det er jeg ikke. Ja, så skal jeg lave nogle legendaries. Ja. Prøv at lave over, prøv at scenen. Nice. Åh ja, den der. Åh ja, det der er ikke sindssygt kort. Det er bare. Hvad? Det er bare sådan, den nakker alle ved den side og bare, ja, altså sindssygt til at clear et kort der, mand. Ja. Det er sådan noget, man bare bliver sindssygt, hvis man har et sindssygt minion boarding og... Epic. Jo, det kan det godt forstå. Så, jeg hader det for at lave sådan noget. Eller... Epic. Okay, Epic selvfølgelig. Giant! Jeg har fået sådan en Pirate Epic. Hvad fanden? Gone? Jeg har ikke fået en skid Murlocs. Nice gold. Nice. Ja, det er sådan, jeg er meget. Jeg har sindssygt baggrund der. Jeg ved ikke, kan du lave ting om til det? Nej, man kan desenchante det, så får man støv, og så kan man lave det om til lidt. Kun dårligt. Nu får jeg bare sådan nogle lortepacks, man. Giv mig nogle gode packs. Kom så. Der er en legendary, den her, jeg kan mærke, okay? Oh shit. Epic! Okay, det var en epic. Kom så. Giant! Ja, jeg fik en giant. Yeah! Jeg fik bare en giant. Men det er nok den dårligste giant overhovedet er. De er bare gode. De er sindssyge. Og se, den der elsker jeg. Elsker at starte. Jeg hader når nogen laver den for mig, ikke? Men bare starte ud med sådan en der som Warlock. OB! Jo, men fuck det. Sindssygt. Den koster... Ja, det er fucking. Lækkert. Ja, og specielt... Ja. Så står der bare... Epic! Okay, lad os se. Jeg har den her face. Arkin. Har du? Der er din lille spæs. Okay, dreng, jeg bot. Okay, hvad for en epic får jeg, mund? Faceless manipulator! Murloc. Det er fint nok. Jeg vil godt prøve at lave en Murloc-dæk på et tidspunkt. Ja, de... Dårligt. Kun 2 rad. What the fuck, seriously? Den skulle... Jeg ved ikke hvorfor den var... Alle på YouTube, alle spiller. Den der can't attack, eller hvad? Den er det en taunt, eller hvad? Jeg kan ikke huske det. Hvordan er den? Nej, det er bare sådan, den har 4-3. Philip, indtil videre har du ikke kun fået et legendary. Jo.
Det er en tårn der, ikke? Så det går mega rare. Ja, det kalder vi også bare. Det er 100% random, det kan jeg vise dig med. Okay, jeg kan mærke, der er en epic, den her. Det er en epic! Fuck. Blood Imp, nå, ja. Den der Blood Imp der hader en andre hvor. Lightning Storm. Lækkert, lækkert. Give you mini stealth until... Okay. Lad os se. Epic. Gør så. Bane of Doom, deal 2. Rimelig OP Warlock-kort, Kom så. Hvad får jeg? Ham der hader jeg, mand. Du kan godt se chancen for at få en legendary rimelig lille, ikke? Lad os se her. Fuck, en lortepack jeg får, mand. Kom så. Der er en legendary den her. Jeg kan mærke det. Legendary. What the fucking lortepack. Giv mig nogle gode packs. Okay. Kom så. Nå, rare. Dårlig. Kom. Ej, 2 rares. Ej, Shieldrick. Hej, den. Tror jeg ikke. Okay. Jeg kan godt lide den faktisk, så det er rimelig godt kort. Okay. Legendary! Ja! Okay, lad os se. Legendary Epic! Jeg har en Legendary Epic! Fucking lucky pack! Og en gold! Kom on gold! Du kan se, hvordan kortet det åbner sig. Okay, drenge. Vent, vi tager Epic først. Big game. Ja! OP, okay, jeg har. Den er fucking OP. Den er fucking OP. Hver gang man spiller, så får de fireball. Det er så bare... den er 6-6. Den er 6 fireball. Det er sygt. Nej, jeg er spurgt. Du var ved med at... Se! Han går så ad. Hvem er de her fireball? Så spiller han altså nogle power i det næste. Og jeg kan se, når man får en legendary, det er faktisk virkelig fedt. OP! Okay. Jeg vil have flere legendaries. Statistisk set ikke, så får du ikke legendary. Når du åbner penge, så bliver der forskellige farver. Du kan se, at der er... Hvad hedder det? Man kan få ikke på et kvar, eller legendary. Ja, netop, ja. Prøv at se, den her Mortal Strike, den kan jeg godt lide. Jeg kan faktisk rimelig godt lide den. Ja. Det var så sygt kort for mig. Ja. Har du lagt mærke til farven, eller hvad? Ja, hvis den kommer lidt, så er det... Golden Mortal Strike, så du det? Golden Mortal Strike. Hvordan har du de her regnbuekort? Når der kommer der faktisk farver. Det der, hvordan har du de her kopper? Er der en epic med i så, eller hvad? Jeg vil gerne have hende der guld, det vil være OP. Jeg kan godt se den. Jeg vil gerne have sådan nogle 1-1 kart til guld. Kun en XP card igen, ikke? Ja. Kan jeg få en golden common? Er det? Ja, hun er rimelig OP hende der. Den der, ikke? Den er OP, hvis du kun har 2 demons. Den er virkelig OP, hvis man kun har 2 demons. Boom, kom så. Ja, der er en epic eller en legendary der. Are you sure? Der kom en anden farve. Nej, det så ikke farve. Nej, så heller ikke. Ja. Er det ikke gold? Nej, det er det ikke. Hvad fanden er det, I laver, drenge? Kom så. I de sidste her, der skal der bare være legendary i. Epic! Okay. Flame Imp. Jeg har fået en af mine yndlingskort i gold. Det kan jeg godt lide. Okay, kom så. Golden legendary. Nej, okay. Ej, fucking hell. Fordi at jo mindre... Nej. Ja. Jeg får en... kom så. Kram nu. Bøs her. What the fuck? Paladin? Jeg synes bare det er sådan noget priest noget, men nice nok. Ja. Virkelig OP. Ej, har jeg ingen rares? Nå, fint.
Jo, alle kan dem. Ja, jeg kan også fandme godt lide. Kom nu! Den her er legendary, okay? Ikke... der var en epic. Fuck det. Nej, priest går rimelig fint om. Jeg kan godt lide at spille priest, den der kan jeg også godt lide. Skal jeg lide. Ingenting. Golden pack. Nej, fint nok. Fint pack. Jeg kan godt lige få golden cards. Så. Nu skal det bare, nu kigger jeg langsomt, fordi nu er det sådan, får jeg noget? Ja, det er rigtigt. Sidst du har fået er det 2 legendaries, du har fået indtil videre? Ja. Hvis du var 50 pakker, altså du ikke får dem. Ja, jeg er godt klar over, de er rimelig... er det en gold? Nej, det er det ikke engang, den har jeg. Jeg fik det mere åbne under helt det. Ja, hvor min bøsse du har. Okay, kom der. Nej. Det er rare, det kan godt være jeg er heldig. Nej. Kom der. Ja. Ja, faktisk. Den tog da vild ud, den der. Jeg synes nogle gange så ser de vilde ud end andre gange. Nej, jeg ved ikke hvad fanden. Kom så, der er 3 kart til 3 pakker. Kom nu. Og sidste bare en, der laver sådan Intet. Nej, det er jo ikke fordi det er bare hvis jeg fik sådan noget mega lucky eller hvad. så det betyder, så må du bare ikke det er ikke en eneste. Kom nu. Epic! Det var lucky. Kom nu. Epic. Faceless! Fuck! What the fuck? Ja, rimelig OP. Nu vil jeg bare have en legendary i mit aller sidste kort. Kom så. Okay, hot. Ingen legendary. Nej, kun du er... Nå. Ja. Jeg giver lige min Den der Patrick. Hver en gang man griber, får man et kort. Rimelig OP. We go and play, Niklas. Okay, thank you guys so much for watching this video. It really took me a while to make this. And it also did cost me a lot of money as I bought the packs. So, well, yeah, that was it, guys. Thank you guys so much for watching. If you enjoyed the video, please subscribe or just catch the fly. Bye. You know when your parents are saying don't play too much or your eyes will become squarey or something like that? Like, seriously, if you play Minecraft your eyes will just become like square. So many Germans like, you know, the